uddannelse brænder du allermest for? STU. Hvilken for eksempel, hvad? Træ, smed eller med hænder eller forskelligt. Hvorfor er du her på messen i dag? Jeg skal tænke, hvad vi er til. Uddannelse. Ja. Yes. Hvad vil du gerne opnå med din uddannelse i din fremtid? Jeg vil gerne have TV. Interessant. Hvordan kan det være, du synes, at det er spændende, at vi skulle interviewe dig i dag? Det er fedt. Hvad interesserer dig for? For TV. Det lyder som en spændende uddannelse, du vil gerne ud på. Ja. Hvad laver du i din fritid? Så er jeg ude for at spille bold, eller ude at cykle. Ja. Interessant. Spiller du så fodbold eller sådan noget? Ja. Sejt. Hvad skal du ud og kigge på, når du er færdig hos os? Her hos os? Og det er derovre. Hvad synes du om, at vi filmer nu? Det er dejligt. Jamen, det var det. Yes. Tak for interviewet. Kunne du tænke dig en bolsje? Ja, tak.